Vi står midt på Gothersgade. Det er fredag eftermiddag. I aften der går det løs, der skal folk i byen. Vi er her for at snakke med en masse mennesker, for at høre om, hvad de synes om unge og unges alkoholforbrug. Hvor gamle er I? Jeg er 21. 24. 24, 21. 19, 18. 19 og 18. Og hvad laver I til daglig? Går i 3.G. 23. Du er 23. Går du meget i byen? Drikker du meget i weekenden? Ja, altså ikke sådan virkelig meget, men du ved, det er tit, hvis man ses med vennerne og gutterne, sådan, så er det tit, man lige mødes over en øl. Drikker I meget? Går I meget i byen? Nej, gør faktisk overhovedet ikke. En gang eller 2 måneder, tror jeg. En gang eller 2 måneder. I forhold til skolegangen, er det sådan noget, I føler, der påvirker jeres skolegang, eller de andre skolegang? Med lektier, der skal laves? Jeg synes, det påvirker lidt for nogen. Hvad synes I generelt om unge, som bruger alkohol? For eksempel gymnasiealderen. Det er voldsomt. Det er rigtig voldsomt, synes jeg. Altså, jeg synes, der er for mange af mine venner, som ligesom går i byen hver evig eneste dag. Eller ikke hver evig eneste dag, men hver evig eneste weekend. Ja, præcis. Ja. Der er altid sådan en undskyldning for at drikke, ikke? I sådan danske drukkultur. Det er meget sådan, når vi mødes for at hygge med vennerne, så er det tit over en øl, ikke? Hvor gamle er I? 15. I 15. Er der nogen af jer, der drikker? Ja. Ikke, jeg er kun 14. Ja? Men har du prøvet at drikke før? Ikke rigtigt. Ikke rigtigt, nej. Er det sådan normalt for jeres aldersgruppe, at folk de drikker? Ja, det tror jeg, det blev det. Ja, okay. Føler du, unge drikker for meget? Føler du, de drikker for lidt? Jeg tror ikke, de drikker mere end vi andre har gjort. Nej. Jeg fortæller om en oplevelse, jeg har haft her i sommers i Kongens Have. Ja. Og der må jeg indrømme, der blev jeg ret chokeret. Fordi hvis det er det billede, der tegner sig af de unge og den måde, de drikker på, så bliver jeg rigtig, rigtig, rigtig ked af det. Jeg tror simpelthen ikke, de drikker for meget. Hvordan det er med ungdom i dag, jeg synes, det er lidt ærgerligt, hvis man bruger det til ligesom at være sammen om, i stedet for noget hygge. Men de drikker af flasken og falder nærmest halvdød om. Altså, det er jo ikke noget med at nyde alkohol. Nej. Det er noget med at drikke i bund, og så falde om hurtigst muligt. Det var det, jeg så. Altså, jeg synes bare, det er dumt, at det skal spilde tid på det. Der er så meget andet, der er meget sjovere. Ved det? Altså, hvad der kunne skal løsningen gøres? være? Jamen, der skal der sættes ind, altså. Og der er der nogen, der skal tage ansvar her. Politisk, tænker du? Eller Nej, jeg tænker forældrene. Forældre, ja. For eksempel, der er Roskilde Festival, der er 1. maj, der er de her ting, hvor unge som samles og drikker meget, ikke? Ja, og sidste skoledag, men det har man jo også taget hånd om. Så stor det er sådan virkelig socialt accepteret at drikke, og hvis du ikke drikker, så bliver folk sådan lidt underligt, kigger lidt mærkeligt på dig. Jeg faktisk for nylig her gik jeg 2 uger uden at drikke, og var på bar med nogle venner uden at drikke, og det blev jeg kigget meget skævt til, fordi jeg var sådan købte en kop kaffe i stedet for øl og sådan noget. Vi står her på Gothersgade. Det er blevet aften nu. Allerede nu er der godt gang i byen, og klokken er ikke mere end 8. Senere håber vi på at få en masse dejlige interviews med en masse søde unge mennesker. Hvad så, drenge? Er I... Nej, skal I i byen i aften? Selvfølgelig skal I det! Nej, der har vi den starstruck. Det er dig, der skal snakke. Kom så, Sille. Ind i mikrofonen med det. Skal I i byen i aften? Selvfølgelig skal vi det. Ja, det skal vi, Sille. Jo, kom så. Lidt drik. Ja, Sille, det skal vi. Skal I være ude i længe i aften? Bliver det en god bytur? Det gør det da altid, altså. Det gør det altid? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg tror, jeg snakker hjem. Du tror, vi snart går hjem. Er klokken den er 10? Ja, det er lige meget. Er I på vej i byen? Det skal vi. Vi skal på Alpehytten. I skal på Alpehytten. Hvad skal I lave derinde? Drikke nogle øl. Skal I være fulde i aften? Vi skal rigtig stiv. Vi skal fejre det ferie. Jamen, vi drikker hver dag. Hver eneste dag. I drikker hver dag? En lille og drikker, hvor meget drikker I så hver dag? Altså, jeg drikker mig stiv hver dag. Ja. Okay. Føler du ikke, det er et problem for din uddannelse, at du drikker hver dag? Nej. Vi er så kommet ned på en af de mange barer, der er på Gothersgade, og et af de mange steder, folk går i byen. Og så lad os håbe, at hernede finder vi nogle mennesker senere. Hun skal gå alene hjem. Hun skal med mig hjem. Alt for mange fine biler, jeg er en af dem. Køber mange drinks, baby, siger alle de rigtige ting. 4 flasker. Jeg er Nick, jeg er 21 og arbejder som bartender på Alpehytten. Hvorfor blev du bartender? For at tjene penge. Udelukkende for at tjene penge? Og for at nyde nattelivet. Når du så er på arbejde, føler du så, at du skal drikke? Ja, det gør jeg. Nogle gange. Og så det er ikke hver gang? Ikke hver gang, nej. Vi er så på vej ned i Gothersgade for at snakke med nogle mennesker. Klokken er blevet lidt mere, så det kan være, at vi kan få nogle flere interviews nu. Så lad os få gå derned af. Og de er helt til grin. Hinkesten, cola mund. Du har briller, du er dum. Hvad synes I om unge i byen? Sådan generelt. De er pisse stive, mand. Er de for stive? Ja, alt for stive. Drikker unge for meget, synes I? Og de spørger for meget. Altså, de går i hvert fald amok. Hej, hvad hedder du, og hvor gammel er du? Jeg er Christian, og jeg er 21 år. Og Christian, hvad laver du til daglig? Jeg er mediegrafiker, og så arbejder jeg nede på Alpehytten.
du så oplever folk, unge mennesker, oplever du så tit de samme mennesker, der kommer her? Ja, det gør jeg. Vi har rigtig mange stamgæster her nu. Føler du så, at mange af dem, der ligesom går i skole, de kommer til at drikke lidt for meget? Nogle gør. Nogle gør rigtig meget. Hvad er positive og negative ting ved at være i byen så? Det positive det er, at alle folk er glade. Folk er altid glade, og de er altid klar på at snakke, om det er piger eller drenge. Vi kan se, at der er rimelig god stemning i aften. Folk er fulde, folk har det dejligt. Så det er rigtig skønt at snakke med folk i aften. Er I fulde? Ja, pragtfulde, beautiful. Ej, du har for mange af det der. Det er ren drukkultur, vi har i Danmark. Det er faktisk ret forfærdeligt. Hvad synes du? Du synes faktisk, det er et problem? Ja, men det går måske en lidt ond cirkel, at vi drikker, og vi ved ikke helt hvorfor. Nu er klokken begyndt at blive mange, og vi har haft en masse dejlige samtaler med en masse dejlige unge mennesker. På det her emne, der har været rigtig mange forskellige synsvinkler, heldigvis der for det. Både positive og negative, og alt i alt må vi bare konstatere, at der er blandet meninger omkring det her. Og alt i alt har det bare været en fantastisk god aften.